Det er en genforsyningsmission, hvor vi flyver ammunition til, fra Danmark til de danske F-16, som er udstationeret i Kuwait. Lasten i dag, det var ammunition, og som i dag består af 2.000 punds bomber, som F-16 de flyver med. Og der består det består af selve bomben, og så er der nogle styrehoveder og nogle haler, som også hjælper til med at få dem til at finde frem til målet. Bomberne er jo designet på sådan en vis, at selve den sprængfarlige del er pakket ind i et metalhylster, som ligger for sig selv, og for at den skal gå af, så skal du bruge et tændsats, som skal skrues ind i bomben. Så det vil sige, at bomben er delt op i to forskellige ting, og de ting, de er altid adskilt. De bliver først samlet i sidste øjeblik, inden bomben bliver sat på flyver. Så nej, de kan ikke gå af. Når det kommer til Kuwait, jamen så bliver det læsset af flyveren, og så bliver det som regel fordelt ud i de forskellige opbevaringsområder. Altså ammunition bliver opbevaret et sted, og så har vi almindelige flyttegods, hvad vil jeg sige, som nok går i en anden hangar, men det bliver bare delt op og opbevaret efter forskrifterne.